Jeg vil helt klart sige, det fællesskab, vi får, når vi går og arbejder sammen. Og sådan. Jeg tror, at sådan, det bedste det er nok sådan, sammenholdet, man får at være aktiv sådan, så lang tid. Og man hygger sig også. Man hygger sig. Det er, at vi skal være i skole. Og gøre det, vi faktisk gerne vil. Det bedste ved musical er nok det fællesskab, man får. Og så er der pølser. Når der er kage. Skide god energi, og folk kan rende rundt og være glade. Det er hyggeligt. Det skaber et godt fællesskab. Det er, at du kommer til at lære nogle nye mennesker at kende. Sammenholdet. Fantastisk. Fremragende. Luksus. Sjovt. Ja. Sjovt. Nice. Fantastisk. Sjovt. Kanon. Hyggeligt. Awesome. Udvikling. Fest. Det er god. Og klik bogstaver. Det hårdeste for mig, det er at sige farvel til eleverne om eftermiddagen, fordi så er det så lang tid til at se dem igen næste morgen. Og så er det mega hårdt, at man tænker det hele tiden. Også om natten, og også når man kører bil. Og Arbejdet. Øvelser. Replikker. Køkken. Selve act, der er hele tiden drøn på, så det er hele tiden. Altså, vi skal så meget på så kort tid. Søvn. Vi giver den gas og arbejder helt vildt. Helt klart at snakke med andre mennesker. Det er, når musikken lyder godt. Ja. Eller er der nogen, der synger virkelig forkert? Når vi sådan skal sætte hele sammen og få det hele til at fungere. Det er eleverne. det er Mathias Borg. Genial. Som er mega god. Det bliver sindssygt. Jeg tror, den bliver god. Det er vildt. Den vildeste musical. Det bliver fucking fedt, mand! Ja. Det kan kun lide bare. Det er Mega fedt. Mega fed. Super fedt, den bliver mega fed. Jeg er jo totalt pumpet med alt muligt godt taget fra himmel og jord. Insane. Den bliver helt fed. Det er jo næsten området, det er ikke for sjov. Nej. De gør det godt, og jeg synes faktisk folk de gør det rigtig, rigtig godt. Så jeg synes virkelig de gør det godt, og det er en fornøjelse. Det gør de virkelig godt, så folk de gør det rigtig, rigtig godt. De gør det godt, og jeg synes vi gør det godt. Jeg synes faktisk folk de gør det rigtig, rigtig godt. Du gør det godt, I gør det godt, Du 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 gør det godt. Jeg synes virkelig de gør det godt. Det er min replik.